Rösten Ogan. Yeah!
Michael, die Tod ohne Herr. Wir nehmen die Uhr über. 8.5. Wienerskalikerpreis und på, at der efter denne kamp er en pause. Der er noget underholdning, som jeg desværre ikke er blevet fuldt informeret om, men der er noget med en fyr i huset, der hedder Manne, som på et eller andet tidspunkt skulle underholde os. Det må vi lige holde øje med alle sammen. Nu drejer det sig om at få udråbt en vinder af denne aftens femte kamp. En C-klassekamp under 81 kilo, der gik 3x2 minutter. Efter 4 års pause, tja, det kan jeg da godt prøve.